Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Det her med at holde sin sociale profiler i live kan godt gå hen og blive en rigtig stor opgave. Jeg er ligesom så mange andre også er lidt ramt af, at jeg er en mand, der skal styre det hele på en webshop. Og derfor skal jeg selvfølgelig også holde styr på alle de sociale medier her, også i Instagram. Og Instagram er jo et billedbåret medie, og man kan sige, at Instagram noget hver dag. Jamen det er det jo. Flere og flere bruger det til at søge efter produkter og til at finde forskellige ting, de skal ud og købe, og i det hele taget følge lidt med i, hvad der sker derude, sådan også når man skal ud og købe nogle varer, nogle produkter, særligt når noget med fashion at gøre. Og man kan jo ikke sige, at t-shirten går en decideret fashion site som sådan, det er mere based til et klædeskab, det er kiksen her på kanalen. Men jeg har alligevel kastet mig ud i Instagram, og det er jo med den her lidt begrænsede tid nu til råd, sådan lidt en opgave. Jeg har fundet et tool her, som jeg gerne vil vise dig, som hjælper mig rigtig, rigtig meget i den her planlægning. Vi prøver at rode lidt rundt i det her. Det er noget, der hedder Digibait. Og Digibait er et tool, som er dansk udviklet. Jeg får ingen penge for at sige det her. De ved ikke, at jeg viser den her video. Jeg synes bare, at det tool, de er kommet op med her, det fungerer rigtig, rigtig fint. Det kan bruges til rigtig mange ting. Og det kan blandt andet bruges til at holde styr på min Instagram-profil. Det, som jeg så gør her, det er, at jeg prøver at bruge Instagram Post og X, altså også min Twitter-account til t-shirten, som også er begyndt at få indhold skarpt. Det er sådan lidt, ja, man kan lige så godt være Twitter-account, min X-account. Man kan lige så godt være der, specielt når det er så nemt som at gøre det her. Man kan sige, Facebook Posts, jamen der er det sådan, at jeg har lagt min Instagram og min Facebook sammen, sådan så deler jeg på den ene, så kommer det ud på den anden, og omvendt, så er der ikke nogen grund til at sidde og poste på Facebook. Også når jeg har brugt systemet her, så har det været Instagram, og så er det selvfølgelig blevet delt over til Facebook. Lad os prøve at kigge på, hvad det her tool er, det kan. En af de ting, som jeg synes, der er fed, det er, at det er i stand til at generere nogle posts og nogle tekster rigtig hurtigt. Man kan sige, jamen der kunne jeg også bare have brugt ChatGPT. Men lad os bare tage et eksempel her. Lad os sige, at nu får jeg lyst til at lave en post her. Jeg kan lave en Instagram-post, og så kan jeg gå ind og lave den rent A-genereret. Man kan også sige her, hvad skal den handle om? Lidt forskellige, sådan, hvad er det, der er, sådan skal highlightes af forskellige enheder hernede. Om det er til mænd, og det er til mænd, og det er til kvinder, og så kan jeg uploade, jeg kan tage et stokfoto, eller jeg kan lave et uploadet billede, eller jeg kan lave en billedbeskrivelse, og så laver den faktisk billedet for mig. Men lad os bare sige, at nu får jeg lyst til at lave et opslag her, omkring et eller andet givet produkt. Det kunne være for eksempel dem her. Lad os bare tage de her bambusstrømper. Jeg kunne godt tænke mig at lave et opslag her. Det starter jeg selvfølgelig lige med at gemme billedet, så er det liggende, og så tænker jeg, at jeg tager min tekst her, og kører over. Så nu skal vi have lavet et opslag her. Der var den. Så skal vi have lavet et opslag her. Man kan sige, at teksten skal handle om noget af det her. Jeg har et billede, det vil jeg godt uploade. Det gør jeg derfra, sådan der. Og så trykker jeg egentlig bare på, kan man sige, det skal både være til mænd og kvinder. Det skal være, ja, det er sådan set fint nok. Det er udmærket, så jeg trykker her på Generate. Og det den gør nu, det er, at den genererer den tekst, som jeg så kan bruge på mit opslag. Og det her kunne man selvfølgelig sige, jamen, hvorfor gør du ikke det her på... Først laver du billedet ud, som du går her, og så kopierer du teksten over i for eksempel ChatGPT, så kan ChatGPT skrive noget tekst, så kan du bagefter gøre det op. Her der får jeg det bare det hele ind i et system, og jeg kan poste op, sådan så den bliver delt på min profil relativt enkelt. Nu er jeg sådan set færdig, den har lavet en fin tekst hernede, ikke? Og jeg kan trykke her på Continue, og så kan jeg sige, hvornår skal den her skydes afsted. Jamen det skal den på søndag, og den skal ud søndag morgen. Der tænker jeg, at den skal ud, og så trykker jeg bare på Schedule, og så sker der det, at den bliver skeduleret og puttet ind i min kalender og bliver smidt ud. Så nemt og så hurtigt er det altså at lave et opslag på Instagram, og det er det samme med, hvis man gør det samme over på X. Det er den ene ting. Den anden ting er også, at man kan få den til at autogenerere en hel masse opslag, som den smider ind i fremtiden. Det er sådan lidt mere tricky, men lad os bare prøve at kigge på det en gang. I hvert fald se, hvad jeg har gjort. Det, som jeg har gjort her, der har en content-kalender. Jeg skal se, om jeg kan finde den der. Og så man kan se, så er den sådan set rimelig godt fyldt ud her i fremtiden. Lad os bare prøve at lave create noget content her. Jeg vil gerne lave det sådan, at jeg trykker på min autopilot, og jeg vil gerne have, at det skal være på Instagram, og jeg vil gerne have, at jeg skal starte den... Jeg kunne godt tænke mig at lave noget fra den 21. til den... Ja, skal vi sige... 29. sådan der, og så trykker jeg lige på start en gang. Så skal vi lige finde ud af der. Jeg vil sige, at jeg skal banke den ud 3 gange om ugen. Det skal være tirsdag, torsdag og søndag. Den skal komme ud om morgenen, den her, tænker jeg, for jeg har allerede noget content, der køber et andet tidspunkt, så den skal ud om morgenen klokken... det var lidt sent nok, sådan der.
Og det skal være informativt, det skal være en promotional, det skal være entertaining, og så er jeg sådan set kørende med det. Så man sige, hvem skal det så være til? Jamen det skal være til online shoppers som udgangspunkt. Og nu kan jeg sådan set, det eneste jeg nu skal gøre, det er bare at trykke på generate her. Så tager det et par minutter, så er det sådan, at den sådan set både genererer billede og tekst og alting til mig, så kan jeg egentlig bare her skrive go ahead, og så vil det stille og roligt dukke op og blive fyldt ud herover om lidt. Og det er altså super, super smart. Man kan sige, hvor får den så den her tekst fra? Hvad er det for nogle billeder, den går ud og genererer, autogenererer? Nu hedder den her site jo t-shirten.dk. Så det jeg har gjort her, det er at sætte det op sådan, så den jagter selvfølgelig en prompt herover omkring min brand information. Det her, den tager store dele af de ting fra, som jeg skal bruge til at generere min opslag. Og så ligger det altså nedad for, hvordan min tone of voice skal være. Der er mulighed for at uploade et billede selvfølgelig. Man kan sige, hvad sprog er det, man har med at gøre, og hvad er det for nogle billeder, man sådan typisk vil vælge, når man arbejder med det. Og jamen, nu kan man se her, at den er sådan set i fuld sving her. Jeg vil næsten bare prøve her at åbne den her automation en gang, og så kan jeg gå ind og se, jamen okay, nu er den så sådan, den har i hvert fald fået genereret vores tekster her, og lige om lidt, så vil der også være billeder på dem. Jeg tænker, det er sådan lidt at skal sidde og vente på det, at det gider vi ikke rigtig gøre her nu, men det er ligesom der, den ligger. Man kan sige, at du går ind og kigger på din pending, og der vil selvfølgelig komme billeder på dem her inden frygtelig lang tid. Så har den genereret billederne, og når så først har genereret billederne, så kan man bare putte dem ind i sin kalender og poste dem. Man kan selvfølgelig ændre i tekster, og man kan gøre nogle ting, men du har et udgangspunkt til at kunne få lavet det her posting, og jeg synes faktisk, selvom det her har været super kort video, synes jeg faktisk, det her tool her, det er alle pengene værd. Det koster ikke ret meget om måneden at bruge det, og jeg sparer rigtig meget tid. Man kan sige, hvad så med contentets indhold? Er der nogen, der liker det? Er der nogen, der synes, det er fedt? Bliver det delt? Ja, nu har jeg ikke kørt med det så frygtelig længe, men jeg kan se de posts, som jeg har smidt ud fra det her tool her automatisk. Jamen, det får lige så mange likes, som det, som jeg har siddet og rodet rundt med. Jeg har gjort en hel masse ting manuelt, så kan jeg lige så godt bruge det her tool her. Lige om lidt, så har jeg lavet opslag til 3 gange om ugen i en given periode, og så kører det egentlig bare af sig selv. Det var sådan set dagens video. Gå ind og tjek toolet. Jeg skal nok lige droppe et link hernede under. Det er ikke engang et affiliate link. Jeg får ikke noget for det. Du kan bare tage det, hvis du synes, det er fedt. Jeg synes, det er et fedt tool. Der er også en gratis trial, man kan sidde og rode det rundt med. Prøv at tjekke toolet ud en gang. Hvis du har en kommentar eller en forespørgsel, en god idé, et eller andet, der mangler i forbindelse med den her video her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til lige at droppe det under videoen her, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig, så hurtigt som jeg kan. Synes du videoen var god, du gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan få dem til at fylde noget mere i internetverdenen for din webshop, så kender du øvelsen. Det er meget simpelt. Du stikker videoen her et like, trykker på abonner og rammer klokken, så ses vi igen i fremtiden, og indtil da, så kommer lige et par videoer her, som du får lige se på. Glæder mig til at vi ses. Ha' det godt så længe. Hej.